Hvis du interesserer dig for cykelsport, så kender du mit hold. Navnet er Team Ision. Det er os, der aldrig går kold, sagde Nemme. Vi træner både dag og nat, og målet det satte Nemme klart. Ned til turen, here we come. Giv os nu det wildcard for satan. Og Bobby Olsen, han er kaptajn. Det er oksen nu fra Hammel. Og Pimmen, det krisekar, der spander. Det er missen fra Amsterdam. We are born.